Ej, hvor den her map her fed. Nej, den er mega ond. Du fik lige trolle. Venlig, hvad? Hvorfor har Allan kun 23 slag? Det sidder jeg så tænker. Hvordan har Allan kun 23 slag? Allan snyder. Hvordan har du kun 23? Men I kan også godt hoppe ind på Kajas kanal, der har vi også en golfer, der vandt job. Lol. Ej, jeg røg for langt. Jeg fik hole in one. What the fuck? Fik du hole in one? Hole in one. Hvordan kunne du det? What? Allan snyder den her bane her. Hvad sker der for det? Golfet. I dag har vi faktisk familien Madsen med. Yeah. Hele familien Madsen, der kan være her nærmest. Hele familien dårlig taber. Ja. Hvis gå med dig! Nej! Hov, hvem går først? Hvem går først? Så. Prøv at tænke, hvis den ændrede målet tilbage. Fuck, nej! Nej! Jeg håber, så var den skifter. Skifter den ikke lige? Hvordan kan det være, at gamle har netten? Åh, fuck, jeg skulle ikke så langt. Hej, folkens, hvor skal I hen? Oh, what? Hvad for en er det? Her er det ved målet. Det var helt op i starten, så ryser. Åh... Oh. Nej! Robin! Åh, Robin! Ja. Gå med dig, søs. So close! Jeg skal have den her. Så, I med dem, Mikael. Hvad er det med vilje? Mikael, gå nu i med dig. Mikael, gå væk med dit skæld. Jeg var sat, der var lige. Gå du bare ind med dig. 2 hours later. Skal vi bare stå og vente her, eller hvad? Hvorfor er I sådan tørre douchebags? I familie. Det er Madsen. Ja, ej, hvor det irriterende. Kom, skat, du har den børn, skat. Ned, nær vand. Ja! Lad nu være. Nej. Hvor var jeg venter her? Lol. Det er mega evil. Det er mega evil. Nej! Ja, yeah, det er... Ej, hvordan fed bane, man bare kan sidde og ødelægge det for hinanden. Det kan synes godt lide. Så bare ikke bare lige at skudde i hinanden. Yay! Jeg har blivet skubbet 2 gange. Der var nok ikke 2 rege mennesker, der ramte ind i alle rege. Jeg fik mig i hul. Hvad er du for en heldig ensvist? Med mig? Ja. Og jeg ved ikke, hvad der skete. Det der var monster. Allan. What? Nej! What? Okay. Den må ikke få alt for meget gas, kan jeg godt mærke. Hvad? Ramte jeg dig? Mikael, jeg har dig. Hvad? Ramte jeg dig? Så klar, Mikael. Ja. Fuck off! Ramte jeg dig egentlig? Ja, du gjorde. Mikael, har du salt? Ja. Yeah. Er der ikke selv, det var Michaels? Jo. Skal den have fuld gas opad? Nå, det er op. Du skal bare gemme den der. Nej. Nej. Åh, det var ærligt, så bare stod stille der. Jeg forventede faktisk, at jeg sad fast der. Jeg sad... Åh. Åh, okay, man skal ikke komme tilbage. Nej. Skal du godt gå med dig? Nej, jeg fik en birdie. Birdies! Sige, jeg tror bare, at den tager den simple vej, så. Ja, oh shit! Desværre. Ej, nu har jeg så lyst til at tage den aggressive vej. Jeg har fået en lille kopper i hat på. Nej! Åh! Okay. Man kan ikke lave en skydeskive, uden jeg prøver at ramme den. Den virker! Nul! Nå. Åh, jeg tog en anden vej. Nå, gamle har også fået en glorie på. Ja. En er der var på den. Nej, det er løgn. Så. Yay! Skubbe Kajma, kom så. Det gjorde jeg bare ikke, det der. Nej! Jeg har misset den 3 gange. Nej, jeg har misset den 3 gange nu. Jeg fik den. Lol, jeg tror også, jeg fik den. Lol! Kom, du skal. Endelig! Whee! Jeg misset den 3 gange. Wait. What? Nope. Jeg skal sige, jeg gjorde det der 2-3 gange også. Ej, Michael. Hvor er det? Hvor er det ikke starten? Du skal starte forfra. Er det ikke starten? Nej. Ja, tak. Sådan. Så rammer du lige ved siden af. Wow. Jeg tror faktisk, du måtte blive der. Det tænker jeg. Jeg fik lov til at blive det lige før. Oi. Oh. Er du lige på igen? Nej, gammel.
Sidste skud. Nu skal du bare skyde lige stille og roligt, så kan du skyde lige stille. Fucking. Jeg får den alligevel ikke. Hvilket stille og roligt hørte du ikke? Jeg får den jo alligevel ikke. Det der var bare sådan et rage-slag, det der. Ja, yeah, jeg bliver mad.